Her har vi et eksempel på, hvordan man kan lave elektrisk energi. Nu vil jeg gerne vise energi i form af varme. Det her, det er ild, og det er rigtig farligt. Og man må aldrig lege med det, fordi man kan brænde sig virkelig meget, og det kan gøre virkelig ondt. Det skal man aldrig lege med. Nu vil jeg give et bevis på social energi. Social energi kan for eksempel være, at så har du en masse energi, så kan slippe, så løsriver du den. Og det er så potentiel energi. Ja, det her det er så bevægelsesenergi. Det kan for eksempel være, når du cykler, der udgiver en masse energi, når du bruger din benmuskler til at træde pedalerne. Det er meget godt for kroppen, og vi anbefaler, at I gør det så tit som muligt. Men tager stadig nogle pauser en gang imellem. Det her det er så radioaktiv energi, og man kan se, hvis man kigger på Geiger-celleren, så kan man se, hvis man tager en radioaktiv sten og får en sensor, så begynder den at gå helt crazy. Og det er så radioaktivt energi. Amazing!